Velkommen til denne tekniske guide om HP13'ene. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din HP13 viser 0% batteri, selvom den er tilsluttet strøm, kan det skyldes et defekt batteri eller en fejl i opladningssystemet. Hvis dette problem ikke bliver løst, kan det føre til, at din enhed ikke fungerer korrekt, og i værste fald kan det skade din computer permanent. Til denne reparation har du brug for en S-kronerugetrækker, et nyt batteri, en plastikkort til at åbne enheden og eventuelt en pincet. Før vi går i gang, skal vi sørge for at slukke for computeren og tage strømforsyningen ud. Start med at placere plastikkortet i revnen mellem tastaturet og bunden af enheden, og skub forsigtigt for at åbne den. Vær opmærksom på ikke at beskadige de indvendige komponenter. Når du har åbnet enheden, skal du finde batteriet, som typisk er placeret i nærheden af strømstikket. Tag billeder af, hvordan kablerne er tilsluttet, så du kan se, hvordan de skal sættes tilbage. Afmonter de små S-kroneruer, der holder batteriet på plads. Husk at bruge den rigtige størrelse S-kronerugetrækker for at undgå at beskadige S-kroneruerne. Når S-kroneruerne er fjernet, kan du forsigtigt tage batteriet ud. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Tag det nye batteri og sæt det ind i enheden, som det gamle var placeret. Sørg for, at alle kabler er korrekt tilsluttet, og fastgør batteriet med S-kroneruerne. Når alt er på plads, kan du lukke enheden igen ved at trykke forsigtigt ned på kanten, indtil den klikker på plads. Til sidst skal du tilslutte strømforsyningen og tænde for enheden for at kontrollere, at den nu viser korrekt batteriniveau. For at undgå lignende problemer i fremtiden, anbefales det at lade din enhed, når batteriniveauet når 20%, undgå at lade den i længere tid end nødvendigt. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.